Heden er en skrøbelig eksistens. Heden kan kun eksistere der, hvor der har været farmjord, og også derfor vi er meget positive over for de kære menneskers forslag. Problemet er, at der er masser af træer i den her forsamling, som desværre dræber os hede. Vores lindetræ, I kan se i baggrunden, det er desværre kun 100 år og døende. Det har det ikke så godt, så det er derfor, vi har været omme ved skoven og plante et nyt lindetræ. Vi har valgt at repræsentere lindetræet, fordi det er det her stolte og mægtige væsen, som har været i Danmark i over 9.000 år. Det bliver over 300 år gammelt. Vi har fundet ud af, at vi danner samfund med hedelyng og bregner. Så vi vil finde ud af, hvorfor, eller sådan, finde ud af at stifte en alliance. Her står noget om dem, de danner samfund med. Måske på hedelyng var noget, man især får ud af, at den her slags undervisning, det er sådan, man bliver sat i skoene på sin art. Eller sådan, man føler virkelig, at man vil virkelig gerne kæmpe for, at den her art, at der bliver lavet nogle lovforslag, som den her art har godt af. Vi vil ikke kæmpe for at overleve, vi vil bare leve, ikke kun overleve. Vi vil have lov at leve, uden at skal være bange for at uddø. Problemet er, at hvis I kræver så meget, som I beder om, så det bliver Vi kræver bare at have lov at leve. I har udslettet os i for lang tid nu. Vi står igen nu. Vi har brug for dem for at kunne overleve. I går, det der skete, det var, at hedelyngen havde fundet ud af, at birketræerne har det med, fordi det er et pionertræ, og hvis der er hede, så er det det første træ, der gror, der overtager det og gør det til en skov. Så havde de startet en lille hets imod os, og de var i gang med at prøve at fortælle folk til, at det ville være en god idé at få os begrænset til et meget lille område af Alsanien. Der er masser af dyr i den her forsamling, der er afhængige, og masser af planter, der er afhængige af os. Så for at vi kan sikre, at de her dyr altid har et hjem, så hvis vi sørger for, at der er 10% af Alsanien, der altid vil være superfredet. De første artsambassadører kan træde op her bag talerstolen og få lov at få et lille minuts tid til at præsentere deres sag. Det der, du selv skal stå og leve dig ind i, og stå her i parlamentet og holde en tale og sådan noget. Der er nogle ting, du får tænkt og talt om der, som jeg tror, du aldrig glemmer, fordi det virkelig sådan bliver en integreret del af dig selv på en eller anden måde. Du vil for altid kunne huske den der gang, du spillede en artsambassadør. Man får trænet sådan nogle meget sådan basale sociale færdigheder med at kunne indgå kompromiser med hinanden og aftaler, med at kunne stå på en talerstol og holde en tale. Det der med at kunne tage en rolle på, gør, at man måske tør nogle ting, man ellers ikke vil kunne i den rolle, man nu har i det almindelige klasselokale. Ja, for i sidste ende at afslutte det her. Det er det vores gamle lovforslag med en lille ændring. Vi sagde før, at landbrugsstørrelsen vil forblive uforandret. Vi kan godt se nu, det er der mange, der ikke er interesseret i, så jeg tænkte, vi kunne tage det første skridt i den rigtige retning og køre ned med hele 2%. Jeg repræsenterer landbruget. Jeg repræsenterer det menneske, altså den relation, mennesket nu engang har med de her dyr. Det er ikke for sjovt, når jeg siger, at vi er verdens bedste forældre. Netop fordi køerne, de tager ikke hensyn til dig som græs. Det kan vi som mennesker igennem vores maskiner. Der tror jeg, det er rigtig godt, der er en lærer med inde og er rigtig skarp på den relation, og måske også kan smide lidt provokation. Som ung vil jeg sige, at jeg var meget mere indelukket. Jeg havde i hvert fald svært med at træde ud og sige nogle store ord. Det synes jeg i hvert fald selv. Og det tror jeg, der er mange teenager og unge mennesker, der kan genkende. Ikke? Der er en grundlæggende selvtillid, som man skal have bygget op. Og der var rollespillet mit springbræt. Det var en legeplads, hvor jeg lærte det. Og er den primære årsag til, at jeg kan stå foran eleverne i dag med selvsikkerhed. Modsat alle andre forslag her i dag, der er det her en kompromissøgning, som tager højde for forandring. Det tager tid. Derfor vil vi sørge for, at der altid vil være et hjem og vintermad. Vi sørger for vintermad til hjortene, når vinteren har været ekstra hård, og der ikke er nogen planter tilbage.
og vi sørger for hjem til hugorme og isblå fugle og andre sjældne arter, som også har brug for et sted at sove om natten.